Mikkel, lad os komme til dig i jeres pris. Tine Thysen her, som vi så før, hun foreslår, at der skal være en grænse på 7 års erhvervserfaring, som man skal have for at kunne blive valgt. Er du enig i det? Nej, slet ikke. Altså, det her med demokrati, det gør, at vi kan i Danmark vælge Klods Hans til landbrugsminister, og sådan skal det være. Det er en meget, meget vanskelig vej at prøve at smide kvalifikationer ind i Folketinget. Så kan vi jo sige, at de skal have en vis intelligens. Vi kunne indføre intelligenstest. Vi kunne indføre alle mulige forskellige kriterier. Og vi kunne også sige, at folk, der har at gøre med miljø, de skal vide noget om miljø, de skal have en uddannelse osv. osv. Det kan vi ikke. Det har intet at gøre med demokrati. Der har man de ministerierne, der har man fagfolk. Vi har alle mulige fagfolk, som er der til at støtte politikerne. Og det er altså det system, vi har valgt her i Danmark. Så hun er helt galt afmarseret der.